Det er ikke første gang. Der er ingen af os, der har prøvet det før. Klar? Ja. Hvad med jer? Jeg mangler. Vi står her klar. Vi er noget af det meste. Ida. Det gør ikke det store væsen, altså. Nej, det gør det ikke. Ja, det skal ikke gøre. Det gør ikke lukke det. Du kan ikke lukke det endnu. Så er jeg ude i blæse. Det blæser. Jo. Du har ikke åbnet den, har du? Jo. Nå, hvad er nu det for en dårlig surstrømning, vil den ikke lukke? Det gjorde den, eller hvad? Ja, man kan nu godt lukke den. Det gør ikke noget. Det synes jeg. Præcis. Den dufter godt, jo. Nej, den stinker helvede. Jeg kan ikke lukke noget som helst. Hvad er det, far? Vi skal lige have noget, så vi kan pille lidt af låget lidt op. Hvad skal jeg hente noget, du skal pille låget op? Ja, vi skal lige have en eller anden Kom lige ned. en ske eller en ske eller spids hvad? ting af en slags. En stykke. Er jeg den, der står længe eller tættest på? Nej, det er jeg. Prøv at stikke næsen ned til piger. Har I duftet til det? Ja, det Må jeg lige stinker. se en? Nej. Prøv lige at holde lidt op, Ole. Næsen skal helt ned i, jo. Det er et eller andet, der dør der i hvert fald. Det er helt sikkert. Jeg ved godt, hvad det er. Hvordan kan du lukke til det? Himmelsk. Det lugter af kloakken på... Det stinker.